Hey, what up YouTube? Trav her med endnu en unboxing. Og det er det fra Amazon. Og ja. Står ikke rigtig noget om der. Så, nej. Og jeg ved lige hvad der er i. Og så lad os lige få åbnet den op. Boom. Så siden. Skærer vi hele vejen op. Den anden side skærer sådan der. Så det vil lige resten væk. Sådan. Så der er collected edition. Så lad os få unboxet den. Og ja, jeg har hørt lidt om den. Ellers er der ikke noget særligt i det. Sådan der. Så ja, det skulle være fedt, ligesom Minecraft. Lidt aller Minecraft. Her. Wow. Så her får vi en pickaxe, gummi, nøglering, pickaxe, whatever. Sådan. Så får vi, skal lige være sikker på, at der ikke er noget på dem. Godt nok. Ja, den slører jeg lige. Godt sådan. Så her er der The Old Man. Well, hvad er det kamera der? The Old Man. Med lidt info her. Lige pause videoen. Og så står det til at række ovenpå. Ovenpå, ja. Så her har vi The Guide, whatever. 3 stjerner. Den her, den har 1 stjerne. Og de sammenligne. Hvis jeg så lige har læst færdig, så kan vi sammenligne stats. Der er ingen intet at sammenligne med. Ja, så fjerner vi. Så får vi en plakat. Gør vi. En plak. En dobbelt plakat. Plakat over Jiraiya her. Sådan lidt af hvert. Og hvor står Jiraiya i toppen. Og så får vi den anden side her. Vi kan lige dry den. Hvor der er sådan lidt andet forskelligt på den. Ui. Sådan der. Så ja, det var bare det. Jeg havde. Så se det kun. Og ja, det er faktisk ikke lov til at se, men så til rejse spillet her. Collect is this, som der står. Leave pakken den sammen. Bum bum. Sådan der egentlig. Bum. Ja, det var det. Vi ses. Ha' det godt. Hej.